Hej, det er LP Gaming, og i dag vil jeg vise jer en lille tutorial om hvordan man laver presets. Vi går ind og laver en ny verden, og den kalder vi tutorial. Gør den til kreativ og sætter den til super flat. Det er derinde, hvor man laver presets. Så går vi under presets her. Sletter lige det her indtil der står 2 og semikolon. Så hvor mange lag du vil have, så skriver du for eksempel 3, det er 3 lag, og så gange, så skal du skrive en data value, altså hvilken blok det skal være. Nu kalder vi det 24, det er sandstone. For at lave et til lag, så sætter du lige komma. Nu siger vi, det skal være 4 lag. Og så et X, og så 5 som en wooden plank. Til at afslutte det her, så laver du et semikolon igen. Sådan et der. Ikke et kolon, men semikolon. Og så trykker du use preset. Så er det 4 lag oak wood planks og 3 lag sandstone. Så trykker vi done, vi tager lige den her af. Og create new world. Vi venter lige til, at den er lavet det verdenen. Så ser vi lige, om det er rigtigt. 1, 2, 3, 4 lag wood planks. 1, 2, 3 lag sandstone. Det var rigtigt. Det var LP Gaming, og vi ses en anden gang. Hej!